skal se et eksempel på mængdeberegninger og koncentrationsberegninger, og vi tager udgangspunkt i opgave 1.1, som behandler stoffet aluminiumklorid. Det vi skal finde ud af, det er, hvor mange gram opløst stof, der findes i en opløsning, hvor vi har et volumen på 1 liter, og koncentrationen af aluminiumklorid, det er 2 mol per liter, det vil sige 2 molar. For at finde en masse, så skal vi gøre en brug af vores trekant, og vi har den her trekant med NCV, stofmængden, koncentrationen og volumen, og så har vi trekanten med M, N og stor M, hvor vi har massen, stofmængden og den molarmasse. Det vi bliver spurgt til, det er massen. Og massen, den kan vi finde frem til, hvis vi kender den molarmasse og stofmængden. Så først vil vi prøve at gøre os klar, hvad det er for nogle værdier, vi har fået, hvilke oplysninger vi har på forhånd. Og de oplysninger, vi har, det er, at volumenet det er 1 liter, så det her er tastet ind her, og koncentrationen af stoffet det er 2 mol per liter. Resten skal vi beregne os frem til, og det vi gerne vil, det er at finde M. Så vi kan ved hjælp af det periodiske system beregne den molar masse, og så er stofmængden altså nødvendig at finde. Så ved hjælp af de oplysninger, vi har omkring koncentration og volumen, så vil vi beregne stofmængden, og stofmængden bruger vi så hernede efterfølgende til at beregne massen. Når vi har fået en koncentration, så kender vi altså til, hvor mange koncentration, det vil sige, hvor mange molekyler, eller i det her tilfælde, hvor stor en andel der er af det her salt i vandet. Og vi kan lige kigge lidt på stoffet, vi arbejder med. Det er et salt, som hedder aluminiumklorid. Det består af en aluminiumion og så tre kloridioner. Når man har det som et salt, så sidder det altså i det her iongitter. Mens når vi opløser det, så vil det dissociere, og så vil det dissociere til frie kloridioner og frie aluminiumioner. I det her tilfælde, der beregner vi den samlede koncentration af aluminiumklorid. Okay, vi starter med vores beregninger, og vi skal have fundet vores stofmængde her til at starte med. Stofmængden, den beregner vi altså ved at sige C gange V. Hvis vi holder hånden hen over N her, så kan vi se, at vi skal gange C med V for at finde stofmængdekoncentrationen. Så vi siger, N er lige med, det gør altså bedre at gøre det sådan her, N. Stofmængden af aluminiumklorid er lige med, så har vi vores koncentration af stoffet, C gange V, og koncentrationen af stoffet er lige med 2 mol per liter, gange med vores volumen, som er 1 liter. Det her det er et vis hovedregning, så 2 gange 1 det giver 2. Vi ved godt, at enheden på vores stofmængde det er mol. Og vi kan også se, hvis vi siger mol per liter gange liter, så vil liter gå ud med liter, og så har vi mol tilbage. Vores stofmængde er altså 2 mol. Det kan vi sætte ind i vores schema her. Vi skriver, at vi har 2 mol. Godt. Nu har vi altså en værdi yderligere ned til vores schema hernede, hvor vi også har massen. Så vi skriver også lige, at vi har 2 mol hernede. Vi vil som sagt gerne beregne massen her, og derfor skal vi så kende både stofmængden og den molare masse. Den molare masse, den kan vi hurtigt finde, og det kan vi gøre ved hjælp af det periodiske system. I vores stof, der har vi en aluminium, og så er der tre klor. I det her tilfælde klorid. Så vi kigger i det periodiske system, og så vælger vi aluminium her, og så kan vi se, at aluminium har en atommasse på 26,98 gram per mol. Og vi kan se, at klor har en atommasse på 35,45 gram per mol. Så vi går tilbage til vores beregning her, og så prøver vi lige at regne sammen først den molare masse. Igen, så vil vi lige rød farve. Den molare masse, det er altså den molare masse af aluminiumklorid, og den er så at aluminium vejede 26,98 gram per mol. Plus, så havde vi 3 klor
Ioner, og de vejer hver 35,45 gram per mol. Det har jeg lagt sammen, det giver 133,3 gram per mol. Okay, det vil vi også lige taste ind i vores diagram herop, så vi siger 133,33 gram. Sådan. Så vi vil være i mål. Vi skal nu have beregnet massen. Når vi kender både stofmængden og den molare masse, så kan vi derudfra beregne massen. Igen i vores trekant her, så holder vi hånden over massen her. Og så kan vi se, at vi beregner massen ved at sige n gange stor m. Det vil vi gå ned og gøre. Vi skal beregne massen. Massen er lige med, skifter lige farve, massen af aminoblod er lige med, hvis n gange stor m, og stofmængden den har vi jo beregnet til at være 2 mol, og det ganger vi så med den molar masse, som vi har fundet af 133,33 gram per mol. Det her det kan vi også lige beregne i hovedet, og det giver 266,66 gram per mol. Undskyld, gram. Det er sådan set facit, at vi har 266,66 gram. Det vil sige, at når man har en opløsning, hvor der er en liter, den er 2 mol per liter, så betyder det, at vi har 266,66 gram af vores stof opløst. Nu har vi lige været igennem, for nylig har vi været igennem noget omkring betydende cifre og præcision i tal. Og faktisk, hvis vi skal være sådan helt stringent, så vil det her facit, det vil sådan set være mere korrekt at skrive, som værende, vi kan se, vi har kun et betydende cifre herovre på vores stofmængde. Og det betyder, at vi kun kan have et betydende cifre i vores facit. Så det korrekte resultat vil sådan set være at sige 3 gange 10 anden. Det er den præcision, vi egentlig har med os. Nogle gange så vil det være sådan, at det her det er sådan set det korrekte, men nogle gange så vil man skynde sig frem til måske, at det er et andet resultat, som er mere fornuftigt. Normalt, hvis man har sådan en opløsning i laboratoriet, så vil den have en større præcision end bare 2 mol. Så er den sikkert 2,0 eller 2,00 molær. Så ud fra det, så vil jeg egentlig antage, at det korrekte resultat, det egentlig vil være at sige 267 gram. Og der har så rundet af til tre betydende cifre. Men hvis vi stringent det, så er det rigtige resultat, det er 3 gange 10 anden gram. Det kan vi lige have til for. Okay, men det var et eksempel på mængdeberegninger og koncentrationsberegninger. Efter så kan I selv gå i gang med at beregne opgave 2 og 3, som kører efter samme princippet.